vi går herind. Diana Boskjold var på ferie hos en veninde i Los Angeles, da hun hørte, at Michael Jackson var død. Jeg tænkte 1000 tanker. Det var et chok for mig. Efter flere års tilløb kunne det pludselig ikke gå hurtigt nok. Hvis det ikke kunne lade sig gøre samme dag, hvor vi fik nyheden om, at han desværre er død, så skulle det ikke være. Så det var enten eller. Resultatet blev 3 linjer fra yndlingssangen Dirty Diana. I want to go too far. I'll be your everything if you make me your star. Jeg synes, det er søde ord. Yes, I remember how. Thank you. Since our bodies are a temple, you know, we adorn it with the things that we believe in. And somebody as important as Michael Jackson, I think, I think it was great that somebody got a tattoo, especially on the day. Prøv at se derovre. På strandpromenaden i Venice er der også masser af Michael Jackson-minder. Men for Diana Boskjold skal der mere til end en t-shirt til $10. Legends never die. Hvorfor ikke bare købe en t-shirt? En t-shirt er bare en ting, den bliver slidt med tiden. Den dør på et tidspunkt. Men en tatovering, den vil altid leve videre. I hvert fald på mig.